jeg kendte engang en, der hed Charlie. Jeg har også kendt en, der hed Hans. Det er pænt navn. Hans, kort navn, dejligt. Og Steve, men det er udenlandsk jo, ikke? Og så Lars og Allan. Det måske være dejligt. Ser jeg rundt langs horisonten, uden at have ild på cigaren, husker jeg ved døbefonden. Præsten spurgte mor, hvad hedder dit barn? Han hedder Biver. Hvad for noget? Præsten troede, han hørte forkert. Biver! Sagde de biver? Kan de så forstå, jeg generet? Andre børn blev døbt Kai Ole. Nogen fik navnet Ip Kai. Kun en dreng i vores skole blev kaldt biver. Det var mig. Når vi legede ned i gården, et tag fat og skjul og stop, endte det før det blev morgen, med at mor hun smækkede vinduet op og råbte biver. Mor sagde biver oppe fra vor vindueskram. Biver! Op og spise, skynd dig imens maden er varm. Andre spiste, mad kunne lide dem. Det var Niels, Ip, Kai. Men jeg mistede appetiten, hver gang mor hun kaldte på mig. Teenager blandt Luther Jenser, Bo og Ulf, jeg stod for fald. Da jeg gennem Filippinser så en pige ved skolens afdansningsbal, og hun hed Lise. Og hun spurgte, nok han smart, hvad hedder så du? Biver! I ført maske og kostyme gik jeg uden inkognito. Jeg blev blandt de anonyme. Livet blev en risiko. Snart er til ende, uden at jeg fik noget gjort, tror jeg nok, at jeg kan kende første spørgsmål der ved himmelens port. Og hvad var navnet? Selv Sankt Peter stusser, når han hører mit svar. Biver! Hvad gør man? Det er det eneste navn, som jeg har. Biver grilles alle steder. Gid det navn aldrig var kendt. Livet var nok blevet bedre, hvis jeg havde hedret Bjarne. Bjarne.